Så er det på tide at sige hej alle sammen, velkommen til den her video, og mange gange velkommen tilbage til min kanal. Og velkommen tilbage til endnu en vlog, endnu en hverdagsvlog. Det er simpelthen onsdag i dag. Klokken er blevet 9:30, og jeg sidder og skal spise min morgenmad nu. Vi har også noget gruppearbejde i skolen lige nu, og har valgt i dag, at vi holder fri, fordi vi nåede ret langt. Og det passer mig så godt, fordi jeg har simpelthen en aftale her klokken 12 med Katrine Absalonsen, som jeg glæder mig sindssygt meget til, fordi vi skal have noget lidt spændende, synes jeg. Men jeg kommer bare til at lige få spist min morgenmad, og så skal jeg altså lige have lavet nogle små ting på den video, der skal op i dag. Og så skal jeg faktisk bare gøre mig klar til dagen. Så jeg håber selvfølgelig, at I vil følge med. Og husk lige at gå ned og give den her video et kæmpe like. Det vil bare gøre mig sindssygt glad. Og lad os bare starte på dagen i dag med at spise noget morgenmad. Fordi jeg er sulten. Altså vitterligt mega sulten. Nå, venner, klokken er simpelthen blevet 10:45. Jeg har fået gjort mig klar til dagen, og som sagt, så skal jeg i dag mødes med Katrine Absalonsen. Vi skal nemlig i Lidkøb. Til dem, der sådan har fulgt med i min tidligere video, så ved I måske, at jeg har booket en stand sammen med min mor her i maj. Jeg kommer til at have en stand fra den 17. maj, og derfra 4 uger frem, og jeg skal altså ind i dag og have hentet de første mærker, jeg har lavet til tøjet. Og så tænker jeg egentlig bare, at det var meget sjovt at gøre sådan lidt en shoppingtur ud af det. Jeg elsker at være i Lidkøb, jeg elsker at shoppe genbrug, og jeg har de sidste mange gange, jeg var ude at shoppe, gjort det uden Katrine. Og jeg tænkte i dag, at jeg ville invitere hende med, fordi jeg synes altid, det er meget hyggeligt at shoppe genbrug sammen med nogen, og vi har været der sammen en gang før. Det er lidt irriterende, fordi i princippet ville jeg rigtig godt cykle derind. For helvede, nu er det sgu da i gang med at køre skraldespanden herind. Men altså, vejret ser bare virkelig, virkelig gråt og kedeligt ud. Det er simpelthen så fedt, fordi de er faktisk done cirka med den, der går nu, de mangler. Som de laver lige nu faktisk, skal sætte alle skraldespandene ind, som er stået uden foran. Det er bare så lækkert, fordi nu larmer de altså ikke mere om morgenen, så yes. Men jeg vil lige hurtigt få pakket taske med, hvad jeg skal have med på turen. Og så skal jeg faktisk bare op til S-toget. Det går lige 10 minutter, til jeg skal afsted. Så jeg tænker bare, at vi skal komme til Østerbro. Hej ven, står der og ser fin ud der, uden en paraply. Skal jeg det her, det er søst. Nu er jeg hjemsøgt for livet, altså. Det synes jeg altså er lidt uhyggeligt, det her. Hvis man har hørt gåsehud, så ved man hvorfor. Katrine, hun er smuttet væk. Jeg er klar. Så nu fik kat. Jeg skulle være helt brugt det. Så tager vi din først. Det står og smiler, man kan ikke se det. Det er flot. Væk med jer. Så er det min vlog. Du skal også subscribe til min kanal også. Hvad? Hej. Nu skal jeg lige prøve.
Jeg er altså kommet hjem igen efter turen med Katrine, og jeg tænker egentlig, at jeg vil vise jer, hvad jeg har købt i Lidtkøb lidt senere, fordi jeg skal altså til at have noget frokost nu. Jeg er en lille smule sulten, så vi var altså lige forbi Fields på vejen hjem, hvor jeg lige var i Bilka, og der fandt jeg altså ærter til 15 kroner. Så købte jeg altså to hvide monster, og så købte jeg også den her gule en, som jeg har smagt en gang før, og synes faktisk, den smagte okay. Og så har Katrine lagt denne her ret meget op på sociale medier, så den tænker jeg egentlig også, at jeg gerne vil smage. Så lige fire stykker monster, og så købte jeg faktisk også de her øreringe inde i Bilka. Jeg synes faktisk, at Bilka har nogle meget cute øreringe. Som ser sådan her ud. Jeg har faktisk bare længe godt kunne tænke mig sådan nogle. Men dem, jeg godt kunne tænke mig, de er en lille smule dyre. Så nu køber jeg bare de her og prøver dem. De gør afsted 30 kroner. Men I skal have noget frokost nu. Og jeg kommer egentlig bare til at riste tre rugbrødder. Tre rugbrød her på mine brødrester. Og så tror jeg også lige, at jeg vil skære noget peberfrugt, fordi jeg har sådan to med sådan en halv brugte. Og så laver jeg altså to kartoffelmadder. Det er blevet totalt vildt med, så det er super lækkert. Og så har jeg altså lavet skinkesalat. Så nu skal de her brød bare lige tøse op. Oh god. Så har jeg altså sat mig her ved spisebordet for at spise noget frokost. Jeg glæder mig faktisk sindssygt meget. Altså sådan, jeg tror vitterligt, jeg har spist kartoffelmad til frokost. Altså hver anden dag de sidste 2 uger. Jeg er ikke blevet træt af det endnu. Jeg synes stadig, det er virkelig lækkert. Jeg har også fået nogle spørgsmål nogle gange om, hvordan jeg laver min skinkesalat. Og det er altså bare en helt almindelig Philadelphia light smørost, blandet sammen med skinkestrimler. Og det er faktisk bare det, jeg gør. Der er ikke noget fancy over det. Det er min mor, der har lært mig det. Jeg synes, det smager her godt. Og så har jeg faktisk også taget den her Faxacondi Booster med watermelon, som er en energidrik, jeg ikke har smagt før. Som jeg glæder mig lidt til. Jeg skal nemlig have filmet en video til min second channel. Og der ved ikke hvorfor. Det er bare blevet en tradition for mig, at jeg altid drikker en energidrik nærmest, når jeg spiller. Det skal jeg have gjort, så nu tager vi hul på den her, som jeg ikke har smagt før. Mm. Altså den smager okay, men det er vel højst sandsynligt ikke valgt, jeg købte igen. Jeg kan ikke helt se, hvor watermelon kommer ind i billedet her. Jeg ved det ikke. Det var sådan ikke det, jeg forventede. Men jeg vil lige få spist min mad, fordi jeg er sulten. Nu tager den første bid. 2 hours later. Nå, venner, det er altså blevet en times tid senere siden frokost, og jeg har lige fået filmet videoen til min second channel. Det tog en lille smule længere tid, der var lidt kaos, men sådan er det altså. Jeg har lidt plan nu om, at jeg lige hurtigt smutte et smut i superbrosen, fordi jeg mangler lige sådan nogle basale ting. Jeg mangler lige noget olie, jeg mangler nogle skraldeposer og så videre, og det går meget fedt lige at få stukket op på det. Og så mangler jeg lige at gå 1000 skridt, inden jeg rammer 10.000, så jeg tænker, at det kunne lige så godt gøre nu, også fordi det regner ikke nu. Det har sådan regnet lidt on and off hele dagen, så det går meget fedt lige at få det overstået. Og så vil jeg lige rydde lidt op, når jeg kommer hjem. Jeg har nemlig et lille projekt om at rydde op i min første køkkenskuffe, fordi jeg har skilt mig af med nogle af mine ting, plus at der er nogle ting, som jeg har haft før i tiden, som jeg altså ikke har mere. Sådan noget som sølvpapir, bagepapir, filt og sådan noget er jeg jo begyndt at bare købe noget bæredygtige alternativer i stedet for, og derfor så fylder det altså ikke lige så meget, så derfor så har jeg faktisk sådan 2 pladser i min første skuffe, som der mangler noget i. Lad os komme afsted til superbrugsen.
Nå, jeg tænkte lige, at jeg ville vise jer, hvad jeg havde købt i dag inden Elitekøb. Jeg kom altså af med 316 kroner for alt det her, hvilket er mega god pris. Jeg tager jo ikke igen på uden at købe DVD'er, så jeg har altså købt 4 styks, og det var præcis den samme stand, som jeg købte hos sidste gang, jeg var i Elitekøb. Jeg kan lige linke den her op, hvis du godt kunne tænke dig at se lidt mere genbrugsfund, fordi jeg synes selv bare, det er sindssygt hyggeligt. Jeg elsker det, jeg elsker at shoppe genbrug, og jeg glæder mig så meget til at få en stand derude og ligesom kunne komme derud lidt mere med en undskyldning for det. Men den første DVD, jeg fandt, det var The Perfect Man. Det er det bare min teenageår. Jeg husker den rigtig god. Det er meget lang tid siden, jeg har set den. Og alle de her DVD'er, jeg købte, har altså haft 50% på. Så købte jeg Street Dance. Det er super mange år siden, jeg har set den her. Og det er sådan lidt ligesom de her Step Up-film. Jeg kan også huske, at jeg har haft den her på DVD, og jeg synes faktisk, den var ret god. Så jeg kan godt tænke mig at se den igen. Og så købte jeg 2 Pirates of the Caribbean-film. Jeg er lidt usikker på, hvad for en jeg har herhjemme. Det skal jeg lige tjekke op på, men jeg kunne sindssygt godt tænke mig at få dem alle sammen. Og den ene har altså givet 4,5 for, og den anden har givet 14,50 øre. Så det er bare sindssygt billigt. Det dyreste jeg faktisk har købt i dag, det er en nederdel, men jeg synes den var så fin. Det er sådan en med kirsebær på, som sådan går ret langt ned, og så har den ligesom sådan en frynsagtig her på siden, som jeg synes var så fin. Jeg købte simpelthen også den her kjole, som jeg gav 40 kroner for, som virkelig minder mig om sådan en prinsessekjole. Jeg kunne virkelig godt lide den. Jeg kan godt lide farven, jeg kan godt lide det her blonde noget her. Jeg synes bare alt det den var fint. Lille smule gennemsigtig, men jeg var helt forelsket i den, og det gav altså 40 kroner for den. Det næste, jeg købte, er altså den her hvide trøje, som bare er meget, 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 meget normal. Den har lige sådan lidt blonde heroppe, og så sidder den bare helt tæt. Og jeg mangler faktisk bare helt generelt trøjer, som den, jeg er på nu. Fordi det er sådan nogle, jeg går rigtig meget med. Og rigtig mange af dem, jeg har haft, de er blevet sindssygt slidte, så jeg tænker, at det var på tide at få nogle nye. Og jeg synes, den er bare så fin. Så købte jeg en top, som er fra Mango, som er hvid og så sådan lidt ombre'et lyserød. Jeg synes, den var så fin og her til sommer. Og det sidste, jeg købte, havde altså 50% på. Den kostede rigtig 100 kroner. Men så fik jeg den altså til en 50'er. Den er sådan sort, og så har den sådan gennemsigtige ærmer med prikker på. Den er faktisk fra Zara, og jeg synes, den var virkelig, virkelig fin. Sådan både til sådan dresser lidt op, men også bare sådan til hverdag. Og så er den også gennemsigtig på ryggen, hvilket jeg sindssygt godt kan lide. Så jeg fik altså 5 stykker tøj og 4 DVD'er. Det synes jeg er ret godt givet ud. Jeg tænker 100%, at jeg kommer til at opdatere lidt mere, når jeg kommer til at få mine stander inden. Hvis nogen af jer måske bor tæt på og har lyst til at komme ind og kigge. Men jeg tænker, at jeg lige hurtigt vil sådan rydde lidt op. Jeg vil lige redigere lidt og så videre. Og så tænker jeg bare, at vi ses lige om lidt, når jeg skal til at lave aftensmad. Fordi der går altså måske kun lige en halv times tid. Også fordi I skal lige til opladning. Så jeg tænker lige at lave nogle praktiske ting, imens I er det. Så skal vi altså til at få lavet noget aftensmad, og jeg har lige forberedt en lille smule til det. Fordi jeg skal nemlig lave kartoffelporresuppe, så derfor så har jeg lige skåret porre ud, kartofler og noget løg. Og så vil jeg lige smide det her kalkunbacon i ovnen. Så det første jeg gør, det er lige til min ovn. Men jeg har også noget broccoli, jeg godt kunne tænke mig at bruge som topping. Men det skal altså ikke have lige så lang tid som baconen, så... Men jeg kommer bare til at proppe alle grøntsagerne ned i gryden, og så skal det lige stå i cirka 20 minutters tid. Og så bagefter så vil jeg bare bruge min stavblender og blende det hele sammen. Og så kommer jeg egentlig bare til at bruge denne her fra Naturlig af til at gøre den en lille smule cremet. Og så smider jeg lige en bouillonterning i, og så er der faktisk bare aftensmad. Super let, super lækkert, og jeg kan godt lide at lave det. Så kommer lige til at stå her i 20 minutters tid og hygge sig, og så skal vi bare have gang i stavblenderen. 20 minutes later. Jeg har også lige smidt et rugbrød ind i ovnen, fordi det vil også godt bruge som topping. Jeg vil lige gøre min stavblender klar. Smører vi den altså lige til her. Det skal jeg altså lige sige, at jeg bruger ikke en speciel opskrift. Jeg har lavet det her så mange gange, at det bare er blevet en vane. Men jeg kan godt lige linke ind i beskrivelsesboksen, hvis I kunne tænke jer sådan at lave det. Men jeg bruger ikke noget specielt mål. Jeg hælder bare. Jeg tror måske, jeg har proppet lidt for meget vand i. Den er meget, meget tynd. Det er jo totalt forskelligt, hvad folk kan lide. Jeg kan faktisk godt lide, at den er lidt tyk. Men det smager godt. Sådan her ender min aftensmad altså med at se ud. Altså, jeg synes sgu, det kan et eller andet. Jeg synes, det er lækkert. Normalt kan jeg bare sige, at jeg godt lide at spise suppe. Jeg synes sgu, det er lækkert. Og jeg kan godt lide, at vi kan toppe porresuppe, at der er sådan ret meget topping på. Og det kan jeg ret godt lide. Jeg har også nogle gange proppet forårsløg. Det er også meget lækkert. Ej, det smager så godt. Det er også så lækkert. Og faktisk mega let at lave. Jeg elsker det.
men jeg har seriøst bare siddet og redigeret sådan sidst, og jeg har lige kigget på uret, og klokken er også blevet 9:30. Altså, jeg ved ikke lige, hvad jeg har lavet. Tiden gik virkelig, virkelig hurtigt lige pludselig. Altså, jeg skulle nærmest i sengen en 30 minutter. Jeg tænker, at jeg slukker for arbejde i dag, som er simpelthen arbejde videre i morgen. Det er ikke noget, der haster, men jeg kan bare godt lide sådan nogle gange at være i god tid, sådan, så jeg skal sidde i weekenden og bruge tid på at arbejde der. Men jeg har slet ikke fattet, at klokken har været så mange. Så det, der skal ske, det er faktisk, at jeg lige vil skifte til noget andet tøj, og så vil jeg bare lægge mig i sengen og spise nogle snacks. Altså, jeg har ikke lagt mærke til, at det er blevet mørkt udenfor. Det er virkelig, hvad der sker for mig. Jeg var meget opslugt med at redigere. Jeg har så taget det her tøj og rullet op i. Det tager jeg i morgen. Jeg er simpelthen nødt til at lægge mig ned og blive lidt træt nu, hvis jeg snart skal i seng. Eller altså, det er sådan tit, at jeg altså, lige pludselig bliver opslugt. Men altså ja, det kom bare bag på, at klokken er blevet så mange. Jeg er sådan en type, jeg kan bare godt lide at se noget serie og ligge i min seng sådan hver en time, før jeg skal sove. Fordi jeg kan ikke bare sådan gå i seng, især ikke efter, jeg har siddet på en stor skærm og redigeret i et par timer. Så tænker jeg faktisk, at jeg vil spise nogle ærter. Jeg elsker ærter, altså sådan. Så lukker vi altså computeren og siger, thank you for today. Og så placerer jeg mig altså her. Jeg er faktisk begyndt at se Once Upon a Time inde på Netflix, og jeg nåede til afsnit 11 i første sæson. Det er faktisk grundet lidt af jer derude, fordi jeg kan huske på et tidspunkt, jeg har spurgt om nogle serier, og så har skrevet dem ned, og der er faktisk sindssygt mange, der har anbefalet mig den serie igennem ret lang tid. Jeg tror mest, det er, fordi jeg kender faktisk ikke nogen, der har set den, så jeg har aldrig rigtig hørt noget om den, men tænker, ved du hvad, nu starter jeg sgu på den, og jeg synes faktisk, det er ret godt. Jeg synes jo altså, det er ret opslugt. Der var sådan en dag, hvor jeg har set 3 afsnit eller sådan noget i streg, hvor jeg faktisk skulle have gået i seng. Og jeg tror, jeg startede for sådan en uge siden, så det synes jeg faktisk er ret godt gået. Men der er sådan set også 7 sæsoner. Det er jeg generelt ikke særlig god til at starte på serier, når der er så meget, fordi jeg er simpelthen så bange for, at jeg falder af på et tidspunkt. Men lige nu kan jeg godt lide det. Lige nu er jeg meget opslugt, og jeg tænker, at jeg vil ligge og se sådan et afsnit lige nu og her. Så jeg kommer også sikkert til at ligge her den næste times tid. Og venner, klokken er altså blevet 11:15, og jeg kom lige til at se et ekstra afsnit. Og ærligt talt, jeg fortryder det ikke, fordi fuck, det var godt. Altså sådan, oh my god. Jeg føler slet ikke, at jeg kunne gå i seng nu, fordi jeg vil bare gerne vide mere. Og lige nu fortryder jeg virkelig, at jeg ikke kender nogen, der har set den, fordi jeg er helt oppe at køre. Kender jeg ikke det der med, at man sådan ser en serie, og man sådan bliver sådan lidt besat af en karakter, eller man godt kan lide et par sammen, og så er jeg bare typen, der skal vide alt. Altså sådan, jeg har virkelig svært ved ikke at gå på YouTube og google for at se, hvad der sker og så videre. Der er et par, jeg vil godt kan lide lige nu. Og jeg er helt oppe at køre, det er så fedt, men jeg bliver simpelthen nødt til at slutte vloggen af, fordi der kommer simpelthen ikke til at ske mere i dag. Andet end jeg højst sandsynligt kommer til at se et afsnit mere, og så kommer jeg for sent i seng, men jeg fortryder det ikke. Altså, det går jeg ikke. Jeg har det okay med det. Men tusind tak, fordi I har set med den her video. Jeg håber rigtig meget, at I kunne lide den. Husk at give den her video et like, hvis I godt kunne tænke jer flere vlogs fra mig. Hvis du godt kan lide de videoer derovre, så vil det gøre mig sindssygt glad, hvis du har lyst til at trykke abonner lige ned under. Ellers så kan I altså følge mig på min Instagram for yderligere mig. Og så ses vi altså bare i min næste video. Hej hej!